Hvem har skrevet Den Lille Havfru? H.C. Andersen. Ja, det er rigtigt. Hvad hedder snemanden i Frost? Olaf. Ja, det er rigtigt. Og det sidste spørgsmål. Hvad er verdens største dyr? En løve. Nej, en flods. Nej, lidt større. Nå, blåvand. Tak fordi I ville være med. Mange tak. Husk at like og subscribe.